Mathias, du skal jo være vært på 4-stjerners middag her i aften, og det foregår alt sammen i Berlin, og hvorfor er det, du er flyttet herned? Jamen altså, jeg flyttede jo som sådan egentlig ikke rigtig til Berlin. Altså, jeg var jo på ferie nede sammen med to super gode venner, som jo altså desværre nok glemte mig, da de skulle hjem igen. Så det var jo nok det, der var lidt årsagen til, at jeg faktisk havnede hernede. Og så i dag selvfølgelig har været så heldig, at jeg skal køre en 4-stjernet middag med Hans Pilgaard, den møgearrogante kælling, og Claudia Møller-Bæk. Det er helt sikkert en middag, jeg ser frem til og skal lave, fordi jeg er kendt for en god kogekunst hernede. Tyskerne er jo generelt ikke så gode til at lave mad. Så det vil jeg rigtig gerne vise dem. Så det er jo altid vigtigt, at man starter op med altså fra dagen starter og kommer godt i gang. Og det synes jeg altid, jeg gør med et godt glas mælk, fordi man har jo som regel været ude dagen efter. Og så er det vigtigt lige at lægge den bund og få noget, altså et godt skud fra dagen, ikke? Hvad står menuen så på i dag, Mathias? Jamen altså, jeg synes jo, vi skal have en typisk traditionel tysk ret, og det er jo blandt andet grønbollen, som her skal lunes til at starte med. Så smider vi den i varmekassen, og der skal den altså bare have en god 48 minutter. Starter på 30. Nu har du lavet grønbold i varmekasse. Hvad skal vi have til forret? Jamen altså til forret, der har jeg tænkt mig, at vi skal have den typiske kødbollepasta sammen med kørt i gryde. Og der skal vi altså til at starte med, der er det vigtigt, at vi lige i elgryden har fået kogt bollerne godt op. Og når det så er gjort, så skal man selvfølgelig lige anrette det. Og det skal man gøre sådan med lidt nem søsters hånd, du ved. Og så er det altid godt med lidt ekstra krydderi. Krydderier kan jeg ikke sige for mange gange. Det er vigtigt at godt med krydderier. Så der skal godt med krydderi i. Både den ene og den anden slags. Sådan der. Det skal man altså ikke holde igen på. Det kan jeg godt sige dig, for det kommer til at smage så mums. Så skal vi have lavet det her sådan, pasta, og det skal vi selvfølgelig have gjort i min pastagryde herovre. Og der skal vi lige, jeg kan godt se, at vi er i gang med en kogevask, så den venter vi lige lidt med, den der. Så, men når den der trussen er kogt færdig, så er der selvfølgelig plads til at kunne lave en udmærket pasta i sådan en gryde, som man jo så selvfølgelig lige vender op lidt med lidt nem søsters hånd her. Og husk løget. For guds skyld, masser af løg. Når så vi er nået dertil, så er det jo altså faktisk, at grønbollen er ved at være færdig i madkassen deroppe. Når så er grønbollen, den er ved at være færdig, og det er den vist nu, i madkassen, så er det jo bare med at få den ud. Vi kan jo se, at den er blevet lidt mere grøn. Måske lidt mere moden. Om ikke andet, så ser det fint og flot ud. Når vi så skal have anrettet det her på den her måde, så er det altså vigtigt, at vi har en skarp kniv. Og at man med nem hånd lige får skåret toppen af. Det gør man altså ved lige at finde en skarp kniv. Kunne have været en god ting til at starte med, men nu tager vi denne her alligevel. Vi er jo glade for en god udfordring. Så den tager vi sådan her, og så cutter vi simpelthen lige ned i banditten. Og lige for svupti toppen af. Smart set ud. Så er det altså det her, at det gode stof kommer til. For det er jo det, der er hele essensen i denne her sådan middag. Der skal man være lidt hurtig. Fordi der er det sådan der. Så skal den faktisk lige have lov til at stå der og trække.
Grunden til, at man lige spritter den af med den her inde i, det er, fordi den giver en lille god spice på smagen til sidst. Jeg foreslår, at man serverer hele dynen med denne vin. Velbekomme.